Nej, jeg skal hoppe den land. Den der vej. Ja. Tak. Så bare kom. Tak. Nej, du skal se. Jeg må ikke lave noget. Hej du! Nej. Det var ikke så galt, vel? Nej, det var ikke. Det var bare det her. Og så i trusserne, tror jeg. Jeg kunne ikke lade være. Er det længe siden, I er kommet? Ja, det er kvarter siden. Må ikke det går? Jeg skulle da ikke have Tak, Rasmus. Ej, hvor var det sjovt. Ja, det er sjovt, ikke? Det er Vi hyggeligt. så nogen, der røg ind i træet. Nå, for fanden. Det kunne jeg ikke lade være med at grine rigtig højt. De to var endnu værre. Har byttet de plads, eller hvad? Ja, og det kan ikke, man kan ikke finde noget at styre, og jeg kan heller ikke finde noget at styre. Jeg tror også, det er første gang. Hvor er det vand derinde? Lige, var det ikke, var den have der med? Hvor er vandet? Lav lige det. Det har du ikke. Jeg er også sygemeldt. Jeg må ikke lave noget. Nej, du er sund. Skal du have kaffe? Ja, tak. Sådan der. Så er det her, der er kaffe. Hvor længe har vi sejlet? 3 timer. Du sidder i midten, Julie. Her, 3. Tak. Det var så sjovt. Og den her kaffe eller den? Det er tynd kaffe, og det andet kaffe er stærk kaffe. Den her stærk. Han er tynd. Dem i de blå og de grønne er de stærke. Okay. Bare så i det. Yes. Jeg skal også have noget til lige begge til kaffe. Ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Lennart. Lennart. Skal du have lige der? Tak. Er der komme mere? Nej, tak. Ej, det ser godt ud. Og så får man serveret en i hvid skjorte. Det er ham kender der. Der skete ikke noget, vel? Du må ikke skubbe. Nej, jeg Jeg har skete ikke telefonen noget, her. vel? Der skete ikke noget, Så ram min også telefon. Gør jeg det? Ja, den går. Der skal